FDB Møbler har succes med retromøbler. Fred åbnede deres første designbutik i Jylland. Her er klassikere som køkkenstolen J46. Du har set den før. I gamle dage, Ole, der var det bare den røde, eller hvad? Historisk, man kan sige, der var der en blå og en rød, som blev solgt i store mængder i gamle dage. Men nu kan man sige, at vi følger selvfølgelig også modens luner i forhold til at have de rigtige farver, som folk synes, det er spændende her i deres hjem. Og der er faktisk rigtig mange, som køber stolen i flere farver. Vi har faktisk en kunde nede i Kolding, som har, vi har haft 16-17 forskellige farver, tror jeg. Han har alle 17 stole hængende i sin stue på sin væg, fordi han synes, at det er spændende. Så hvad var det, du satte over hjørnet der? Jamen det, jeg satte over hjørnet, det var en stol, som er designet af en pige, som bor i Aarhus, som hedder Stine Weiglitz. Hvad kan man sige? En stol, som man kunne bruge i sin entré, eller man kunne bruge den som en ekstra stol, eller man kunne bruge den i sit soveværelse som natbord, som jeg bruger den faktisk som derhjemme, til at man kunne hænge sit jakke på, eller ting og sager. Så det er sådan en jakkens hvile stol, og det... Den er hun, og hun har også vundet flere priser for den, faktisk, for stolen. Og så kan man sige, så har hun udvidet sortimentet, Stine, som, med nogle sofabord og en skammel, som man kan sige, som passer ind i serien. Men de her bord, de er jo totalt flotte, altså. De er meget, meget flotte, ja. De er super flotte, og de sælger helt vildt fantastisk godt. Det er faktisk vores bedst sælgende af nye produkter, vi har lavet. Det er jeg forstå. Der er ikke noget politisk i det. Er der noget særligt dansk ved FDB-møbler? Sådan et eller andet, de gode gamle dage, eller et eller andet sådan dansk fællesskab og plads til mennesket. Er der sådan et eller andet i den stil, tror du? Jeg tror i hvert fald, det er jo, vi lægger jo selv vægt på at bruge danske designer. Og jeg tror egentlig også, at den her sådan meget sådan, stramme og funktionelle udtryk, som vi også har på mange af vores møbler, det tror jeg klinger rigtig, rigtig fint i tidsånden. Altså det er simpelt, og det er ægte, og det er gennemskueligt. Og det kan vi godt lide i en tid, hvor det på mange andre måder bimler og bamler en lille smule. Så den hedder Topsy Volt, og hvad hedder Topsy Turvy. Topsy Turvy. Ja. Turvy. Turvy. FDB Møbler udvikler nye designer og prototyper til fremtiden. Her kunstneren Anders Bonnesen, hans bud på en koldbyttestol. Du må gerne kalde den koldbyttestolen, altså det er lige så fint. Så. Hvor man kan sætte sig og lige se tingene fra den anden side. Og ja, man sidder faktisk, altså der er jo selvfølgelig det, at man kan ikke få benene ind under der. Men ellers sidder man faktisk lige så godt som i originalen. Og så har den jo den bonus, at den får armlænen nu, ikke? Det er jo slet ikke tosset, vel? Meget vel? Eller lidt tosset. Lidt tosset er det, men i funktionelle form er tosset. Det er kunstnerisk. Det er super. Kan du prøve? Jeg vil gerne prøve det. Ja. Altså, jeg ser mig godt. Ja, det gør mig faktisk. Ja. Jeg ser mig rigtig godt. Ja. Bode 1000.dk fortæller om kunst og kultur i Aarhus.